Daggutter, i dag så skal vi street race på joggen. Kan du se, så har vi fjernet cylinderet herfra indtil videre. Fjernet nogle skralde, så det er lidt nemmere. Jeg købte det her af ham her. og det ser sgu egentlig fint nok ud. Det ser lidt svært at se på kamera. Det er rigtig fedt. Street race godt, ikke? Så kører bussen. Ja, det skulle lige blive kørt til. Så det slipper for at gøre. Så drengene. Yes. Nu er det tid til fucking street race skal på joggen. Så vi skal bruge vores elskede siliconetter, som vi bare fedter rundt om her, ikke? Som man siger ligesom med kvinderne, ikke? De skal bare fedtes ind. Smøres, så er det bare på et hul, ikke? Så noget her. Fed silikonet. Det tager jeg bare og smører lidt rundt på fingrene. Og så putter du det lige på, bare lige så den er lidt fed. Så tager man lige sådan her. Lidt rundt omkring, ikke? Hallo. Det er fandme fedt, man. Ligesom fed som kvinde. Har vi den ind her? Lidt. Der er ikke så meget bremseren til bag. Så det skal være rigtig våge, ikke også? Gutter, nu er herren sgu god. Så nu skal jeg blive godt færdig med sådan noget fedt dag. Der blev fedt godt nu. Og skal snart tage styres på dem. Selvfølgelig har vi glemt træning. Det er jo typisk også. Han er så glad, den ginger der. Ja, nu venter vi jo så bare lidt på, at vores kammerat kommer. Ja, med os. Autisten, Han valgte jo lige at skyde lågetrængene væk, ikke også? De røg til Afrika, gjorde de, men de røg ned til Zimbabwe. Altså... Mine ting, de kommer også hjem til joggen i dag. Det bliver rigtig lækkert. I hvert fald en del af dem. Så jeg er ved at fylde op i vejhuset, men jeg skal stadigvæk have lidt ting til min lille jogmis. Min dejlige lille as, som jeg har byttet for min BVS. Ja. Så det får jeg sgu også snart lov til at se, men det bliver senere. Fordi jeg skal lige have penge. Jeg skal ikke så mange penge, man tjener ned i brusen, du. Det er rent slagarbejde. Det skal bare det her kamera, ja, det er så sjovt. Låsring i, gutter. Nu er det være tid til det betyder, at jeg skal feste. Lige ind i hullet. Så får jeg låsring ud. Det er fordi det er brugt, så o-ring den skal lige fedtes. Og vi så fandt på med cylinder. Så for helvede. Bombast er du. Det er fandme job. Det er godt, man har sine små lille slaver her til at hjælpe. Det er godt. Ja, der ser vi så. Hvor man der ikke kan finde ud af at tage sit tøj på. Lad nu være, vi skal ikke være sko. Kom nu væk med dig her, ikke? Nu var der lige over. Så. Ja, nu hørte du. Det er godt, så. Kæften rykker. Anna. Sådan der. Dag 2 af jogprojekt. Jeg er lige begyndt at... Jeg skal ned på arbejde, og derfor er jeg i kubtaget. I gang med at skifte dys. Seriøst på svingen. Hvorfor er den på hovedet? Den er ikke. Den på første opstart med en ny lys.
godt lide det. Ja. Det er meget lækkert. Det er meget lækkert. Så har vi den hurtigste i Europe her. Og den er helt tæt. Skal vi lige høre? Nej, den filmer ikke. Kom. Den er den hurtigste, den her. Bare lige hurtigt, bare lige hurtigt. Okay, lige hurtigt. Bare lige hurtigt. Og den er helt tæt, du. Fucking lort. Er de pakket? Den rykker. Vi skal lige sætte noget andet dys i. Vi skal lige have en 94 dys i stedet for... Nej, sætte noget andet dys i. Sovs. Men jeg får feriepenge snart. For helvede. Så bliver hun lige tør. Lækkert. Men den er jo helt ny, den der. Det er derfor, du lige låner den. Og jeg skal finde en 92, så. Skal vi have dys mod? For helvede. Ja, det er okay, bare mig, der råder. Den har jo ikke engang en 92. Nu skal vi bare fikse den her. Er den varm stadigvæk? Nej. Måske potten er lidt. Så vi skal skifte uld i potten, og så skal vi have fikset udstødningspotten, for ham han har knækket en bold 2 gange. Jo. Så, og det er det vi skal lave. Så. Lån din telefon, jeg har ikke så meget tid. Ja, det Yes. Så vi har udstødning her. Så skal vi bare have potten af, og så skal vi skifte til uldet her. Og så skal vi have en ny pakning op der, og så skal vi smide pinbolt i cylinderen. Fordi at, fuck, ja, normalt måde at gøre det.